Hej, og i dag er vi at spille lidt Minecraft. Jeg ved ikke, om I kan høre mig ordentligt, grund jeg har glemt mit headset. Så det ligger lige ved siden af mig. Og hvis jeg skal tage det på, så skal jeg til at genstarte min computer, og det gider jeg ikke til. Du tager arbejde. Det var bare lige min ven, der spurgte om han lånte mit headset. Og min hest Adam har jeg endelig fået. Se, han er bare flot. Se, hvor flot han ser ud. Ja, og den har jeg fundet i en kiste et eller andet sted, lortsted nede i min mine. Bum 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 bum. Gadong, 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 gadong. Nej! Det sker altid for. Vi tager så og filmer. Hvorfor er det grønt? 2 sekunder. Har du tekster på? Ja. Tekststyr på. Så tilbage. Og vi skal høre noget baggrundstøj, så en af mine venner, han er nemlig også YouTuber, og han laver også videoer. Vi kan stoppe! Jeg hader min storebror! Han er en lille lort. Nej. Og jeg glemte at sige lidt om mig selv. Jeg er en nørdet dreng. Jeg sidder og spiller næsten hele dagen. Og jeg er 10 år. Jeg hedder Oscar. Ui, hvor sjovt det. Ja. Jeg er lige i gang med at bygge mit fucker awesome hus. Og så lige her i survival. Det er sådan nogenlunde kæmpe stort. Hey Gustav. Yep. Ved du, hvordan man sætter sådan der, så kan du sende din YouTube-fil. Ja. Og så kan du sætte den ned i hjørnet. Du kan da bare sende din YouTube-fil. Ja, og skal du sætte den ned i hjørnet. Nej, så kan jeg sætte den ind på YouTube. Nej, så skal du sætte den ind på det der hjørne, ned i et hjørne. Og så skal I se begge vores skærme, hvad vi laver. Nå. Men jeg er på 2 forskellige steder. Det er lidt nu. Nej. Ja. Men det er bare lige en flot forslag, som man kan være cool. Og så kan vi se mig og hans skærm på samtidig. Og jeg siger bare, hvis I gerne vil have, I vil have den her texture pack, eller I siger bare, at vi skal lave en tutorial om, hvordan jeg får texture packen, eller skin. Ellers er der egentlig ikke ret meget at sige. Bare nyd det. Vi har egentlig ikke en skid at sige her i dag. Bare kig, hvad vi laver. Det er det bedste, vi kan gøre. Og for I ved, I skal ikke have mig for en noob, kun jeg kan monster til. Eller I må gerne kalde mig for en noob. Men det bedste ved hele det er, at jeg ikke kan høre det. Det er jo en god Oscar. Seriøst, du miste ikke, kan du Oscar? What? Det var min ven, der lige ringede til mig. Jeg sidder lige foran. Nej. Nå, jeg ved faktisk ikke, hvad jeg skal gøre lige nu. Han er ven på pladsen. Jo, at jeg er sulten. Jeg er pisse sulten. Ikke i spillet, men jeg mener i virkeligheden, jeg er
fuck ondt i maven nu. Det er sgu da hver morgen. Jeg kaster hele tiden op næsten. Det var ikke særlig rart at vide, Oscar. Ja, Så jeg kan ikke spise morgenmad. Sødt. Det er også godt med morgenmad. Ja. Jeg var hele tiden nede og hugge sten, men jeg aner ikke, hvad jeg skal bruge det til. Og så fandt jeg endelig ud af, hvad jeg kan bruge alt mit sten til. Jeg kan bruge det til at lave stentag. Ja, det var en god ting. Jeg kan prøve til at lave stentag. Og så har jeg en lille farm her, og jeg kommer til at ødelægge lidt af den. Nå. Og prøv at se mit hus. Nej, det lyner! Skrid med dig, Fuck! Og jeg har også en hest, der hedder Adam. Altså ikke i virkeligheden, men i Minecraft. Hjælp mig! Ej, what the fuck er det? Han er vist bange for lyn. Se, der er min hest, Adam, han er bare for sød. Jeg elsker ham. Han var så sød at kunne kysse min skærm, men det gider jeg ikke. Se sådan noget. Kys ham. Kys ham, ej. Og så kan jeg se, hvad jeg er skaffet. Undskyld, at han ringer. Prøv lige at få en tabak. Mange tak. Fuck, det er bugget. Pyt med det. Det er stoppet nu. Ja, stoppet. Yep, det er stoppet. 7 stykker glas. Jeg skulle lige til at sige 7 stykker mas. Og hvis I gerne vil se Aspecto Game, eller lave videoer, så kan I ind på ProMC. Jeg skal nok give et link nede i beskrivelsen. Så gå ned i den grund, der kommer nok til at lægge en video ud indeni. Men vi har lige lavet den her nu. Og det vil nok ikke lige blive lavet der, hvor den her kommer ud, og I ser den. Så fuck this shit. What? Hvor lang tid har jeg egentlig filmet? 7 minutter. Okay. Jeg kan ikke se, hvor lang tid jeg filmer. Hvor fuck kan du ikke det? Det ved jeg ikke. Spar Nå, til. det er jo den der. Jo, 6 minutter. Jeg slog lige det der til, der var fucking i vejen. Det kan man da ikke sige. Jamen. Det ved jeg ikke. Nej, det tror jeg ikke. Nej, det tror jeg ikke. Fuck, det er lort. Ja, fuck that shit. Goodbye. That must be my last goodbye. Nej, jeg mister min skovle. Lort. Så er det så heller ikke. Jeg har ikke noget træ på mig. Så håb noget. Jeg er nede i en mine. Så gå op og... Jo, det har jeg egentlig. Fuck. Uansvarlig Oscar. Jeg kigger bare overhovedet ikke uansvarlig. Kæft, ja. Og jeg bor i Danmark. Han bor et eller andet sted. Danmark. Ja. Og kommer fra et andet land. Det synes jeg egentlig er mærkeligt. Han bor i Danmark, men han kommer fra et andet land. Det er egentlig ikke, hvad det er mærkeligt, hvis jeg... Det er bare lidt pisse mærkeligt.
No. Hvis det her var ticket, så vil jeg nok sige, at der skal være en hjemmebiograf her. Og jeg siger bare, at hvis jeg gerne vil have en ticket-video, så jeg har en ticket. Ticket på dig. Ticket på dig. Ticket! Ja, det jeg er i gang med at bygge lige nu, det er Ja, det er ikke med bygge nu, det er det populærste sted. det populærste sted Skiderummet. i min skiderummet. Hvad? Ja, det er et skiderum. Hvor man sidder og skider. Jeg skulle ellers kalde det et toiletrum eller et tisserum. Eller et bummelummerum. Toiletrum. Det skal være noget med rum med. Toiletrum. Det lyder for åndssvagt. Jeg kan bare lige skiderum. Okay, Shitrum. Shitrum. Hvad er det for i dag? Jeg har så ondt i hovedet. Nej, jeg er sådan... Jeg tror nok, jeg stopper videoen her. Så vi ses, folkens. Hej hej. Farvel. Farvel.